Spørgsmålet er, om alle forretningsidéer er gode. Hvad er det, dine kunder vil have? Altså, de vil gerne have motiverede elever, de vil gerne have nogle gode karakterer i den sidste ende, ikke? Altså nogle gode resultater i skolen. Ja. Er det kommunen, der betaler? Det er jo lærerne, der beslutter i sidste ende. Det er dem, der bestiller workshopsene. Yes. Så de har en budget. Jeg tror lige nu afhænger det bare meget af min pris. Altså, hvor mange der siger nej. Okay, så hvis du gør det gratis, så vil de alle sammen sige ja? Ja. Hvis du gør det til 100 kroner, så vil 90% af dem sige ja? Ja. Hvis du gør det til 1000 kroner, så vil 70% af dem sige ja? Det tror jeg, ja. Hvis du siger 10 milliarder, så er der 0,1%, der vil sige ja. Forstår du, nu sætter jeg det meget på spidsen. Det er det, man gør med en forretningsplan, ikke? Man sætter sig ned, og så siger man, okay, det kan godt være, at vi lige skal prøve at undersøge, hvordan er købsprocesserne normalt? Køber de overhovedet det her før? Undersøg, om der overhovedet er et marked til det, vi gerne vil lave. Undersøg, om der er nok. Undersøg, om de er vant til. You're the one who decides which kind of product you would like to place on this market. Where are your strengths? Where do you have the biggest experience? Choose the branch very carefully and do it as good as you can. The product should be unique, but it doesn't have to be unique.